Politikerne i Aarhus, som vil bruge op imod 100 millioner kroner på at blive europæisk kulturhovedstad i 2017, ved ikke engang, hvem der er kulturhovedsteder i år. Det kom frem forleden, og det vækker undren både herhjemme og i Europa. Aarhus vil være kulturhovedstad 2017. Det kommer til at koste skatteyderne op mod 100 millioner kroner. Til gengæld får Europa øje på Aarhus. Og sætter Aarhus i centrum af Europa. At vi for alvor får sat Aarhus på verdenskortet. Men effekten er måske alligevel til at overse. Som vi viste i mandags, ved hverken den socialdemokratiske borgmester eller den konservative kulturrådmand, at det er Turku i Finland og Tallinn i Estland, der lige nu er europæiske kulturhovedsteder. Hvilken by er kulturby i Europa lige i øjeblikket? Vi har jo faktisk 2 kulturbyer lige i øjeblikket, så det kan vi ikke nøjes med en der. Hvem er det? Hvem der er? Eller hvad er det for 2 byer? Jamen, vi har jo blandt andet haft Liverpool som en af kulturbyerne. Men hvilke 2 byer er kulturby i Europa lige nu? Du må jo holde op. Ej, helt ærligt. I 2011, der har vi Turku i Finland, og så er det Stavanger. Det er Tallinn. Det er Tallinn, det er sgu rigtigt. Jeg skal selv over en måned. Jeg vil gerne svare på det spørgsmål, men jeg gider ikke de der trækspørgsmål. Altså, det må være. Det er ikke et trækspørgsmål at spørge, hvad der er kulturhovedstad. Det er lidt et trækspørgsmål, og det ved du også godt. Her er det billeder fra åbningsfesten i Tallinn, en stor dag i Estland, men det opdagede man altså ikke i Aarhus. I dag undrer chefen for kulturhovedstaden Tallinn sig over de aarhusianske politikers manglende viden. If Aarhus is one of the candidate cities for this title, then I think they should know it. Altså, jeg er ikke forberedt på at skulle svare på en quiz her, vel? Og det synes jeg må være fair nok. Hvor stor er den effekt, når ikke rådmanden i den by, som gerne vil være kulturhovedstad, ved, hvilke byer der er kulturhovedstad i 2011? Turku og Tallinn, det ved jeg godt. Ja, efter jeg fortalte dig, det var Tallinn. Jamen, det er rigtigt. Men har du tænkt dig at bruge den vinkel? Også finske Turku er lige nu europæisk kulturhovedstad. Da vi i dag talte med byens borgmester, tilbød han at hjælpe sin aarhusianske borgmesterkollega. The mayor of Aarhus is most welcome to Turku. We can of course try to tell him about our experiences. Og det er ikke kun i Kultur-Europa, at politikernes manglende viden undrer. Også i tv-debatprogrammet Markante Meninger, der bliver sendt i aften, bliver sagen diskuteret. Altså, jeg vil starte med at sige, at jeg kan rigtig godt lide Nikolaj Wammen. Men jeg synes ikke, at det er helt fedt klaret. Hvad med dig, Bette? Kan du tilgive borgmesteren, når han ikke ved det? Nej. Nej? Godt. Fordi han må vide, hvad handler det her om. Selv jeg kunne have gennemskuet, at det spørgsmål ville komme, så man kunne have læst på det. Så det er for dårlig forberedelse. Der er jo også en dybere ting i, at man vil kulturby. Det er noget med forståelse og noget med udveksling. Og det er derfor, jeg synes, at det er forfærdeligt pinligt, at de ikke ved det. Der er som sagt mere om sagen her i programmet Markante Meninger, der bliver sendt på Kanal Østjylland kl. 20. I aften bliver der spillet flere